Tak, godmorgen. Jeg er glad for at få lov at lægge ud, mens jeg stadig er frisk i løbet af dagen. Jeg tror, I får rigtig meget at tænke over i løbet af dagen. Jeg har valgt mig, når jeg lige kigger en gang her, en meget bred overskrift, der hedder Forbruger og Retail Trends. Det er næsten ikke bred. Når Retail Institute kan jeg jo ikke nå rundt om det emne på en halv time, så det jeg har gjort, det er, at jeg har valgt at fokusere på de vigtigste trends, som jeg ser kommer til at påvirke detailbranchen i de kommende år. Vi skal se på følgerne af den økonomiske krise, vi skal tale om gennemsigtighed, vi skal tale lidt om sociale medier, og så skal vi endelig tale om det, som jeg har valgt at kalde realtidsøkonomien, og det er, skal nok blive vendt tilbage til undervejs. Så lad os bare se at komme i sving. Jeg er ikke økonom, så jeg vil altså ikke give et bud på, hvor længe krisen varer, men det betyder i virkeligheden heller ikke så meget. Det vigtige det er at forstå, at krisen betyder nye værdier i forbruget, der vokser frem. Og de værdier kommer også til at følge os, når vi kommer ud på den anden side af krisen. Hvad enten så vi kommer ud af den lige om lidt, eller vi gør det, som visse økonomer siger, om en 5 års tid. Den første tydelige forbrugertrend, vi ser efter finanskrisen, det er, at folk vender sig mod grådighed. Der er rigtig mange mennesker, der mener, at grådighed er det, der er skyld i krisen. Det er noget med, at det er bankernes skyld, og det er alle de store selskabers skyld. De er grådige, og de har frosset uhæmmet, og det er årsagen til krisen i mange øjne. Og det betyder i negativ forstand, at forbrugerne i stigende grad har mistillid til store selskaber og deres motiver. Men det betyder så også i positiv forstand, at der er nye værdier, der bliver vigtige i vores forbrug. Det er sådan nogle værdier som at bidrage til det fælles bedste, noget med at være generøs, og noget med at hjælpe andre mennesker, og ja, også noget med at forbruge lidt mindre uhæmmet end op til krisen. Fordi, hvis I husker det, så var det sådan, at op til krisen, der talte vi om noget, vi kaldte en forbrugsfest ligefrem. Og der er rigtig mange forbrugere i dag, der er villige til at indrømme, at de nok også blev lidt grådige på det tidspunkt. Og når vi snakker værdier, de værdier, der springer frem af vores forbrug, så er det vigtigt, fordi værdierne er dem, der danner basis for statussymboler. Og detailbranchen er altid interesseret i at kende statussymbolerne, for det er dem, de kan sælge til os. Vi forbruger os nemlig stadigvæk til status, ligesom vi gjorde før. Det er vigtigt at forstå, det er bare, at statussymbolerne skifter. For et par år siden kunne man godt imponere naboerne, hvis man kom til en 4-hjulstrækker. I dag så spytter folk efter på gaden, eller maler miljøsvin på siden af den. Så nu hedder det altså i stedet for at bidrage til en bedre verden, vær noget for andre mennesker, søg fællesskaber, drop selviskheden. Og det gør vi så. Årets MBA-kandidater fra Harvard, som sprang ud her i juni, de svor ved afgangen en ed på, at deres mål, det er at tjene samfundets bedste, handle ansvarligt, handle etisk korrekt og afstå fra at fremme egne snævre interesser på bekostning af andre. Det er sådan forretningslivets svar på lægeløftet. Så det er altså en helt ny race af virksomhedsledere, vi kan se at springe ud. Nogle virksomhedsledere, der afskriver selviskhed og grådighed, som er på vej. Og vi kan se en stigning i Fairtrade-kategorien også efter krisen. 40% vækst i 2008, yderligere 10% vækst i år. Og i forbrugerundersøgelser, så svarer danskerne ret entydigt, vi har tænkt os at købe flere Fairtrade-varer i år. Fordi i Fairtrade, der føler vi, at vi næsten kan se og røre ved dem, som laver vores produkter. Så også autenticitet har fået et nyt skud energi efter finanskrisen. Vi gider ikke længere at handle med store, uoverskuelige gigantforetagender. Vi vil meget hellere handle med sådan nogen som ham der. Bonderøven, han kan trække 400.000 seere på DR2. Og han er lige præcis alt det, som finansfyrsterne og bankerne og politikerne, alle de her grådige og store og uigennemskuelige, ikke er. Og i det store udland, der har det lokale fået endnu større betydning, end det har i Danmark foreløbig. Den amerikanske luksus-supermarkedskæde, f.eks. Whole Foods, de afholder jævnligt mød din landmand-arrangementer i butikker. Og hos den største britiske supermarkedskæde, Tesco, der er den kategori, som hedder lokalproduceret, den er steget med 30% det seneste år. Så det er ikke bare fordi det er hyggeligt, det der med at handle
lokalt. Det er også fordi, der er venlighed. Så med krisen, der er vi begyndt at kære os lidt mere om verden, og kære os lidt mere om hinanden. Og så forventer vi jo selvfølgelig, at virksomhederne også gør det. Og allervigtigst, at de kan finde ud af at sætte os i stand til at gøre det. Fordi vi vil faktisk gerne forbruge. Vi vil gerne bruge nogle penge. Vi vil bare ikke overforbruge tankeløst. Vi vil så at sige have noget mening med vores forbrug. Og detailhandlen er faktisk klar til at give os det. Her er vi igen på besøg i Whole Foods. Og der har de for eksempel en ordning, hvor man belønner de kunder, der medbringer deres egen indkøbspose, og på den måde hjælper miljøet. De får sådan en slags jeton, som vi kender det fra et casino, og den kan de så bruge til at putte i forskellige sparebøsser ved udgangen. Hver sparebøsse repræsenterer så et lokalt velgørende formål. Eller Tom Shoes, en skobrand, der sælger enkle, etisk korrekt fremstillede sko. Pointen er, for hvert par du køber, så forærer Tom Shoes et par sko til et barn i nød i et uland. Det er sådan meningsfyldt for at til at forstå. Hos den amerikanske modekæde Kenny Cole, der hedder det You Buy, We Give. Det betyder, at de har kørt en kampagne, som går ud på, at hver gang du har brugt $100 i butikken, så giver Kenny Cole $10 til en velgørende organisation, og du vælger selv hvilken. Så er I med på den idé? Jeg kunne jo som forbruger, jeg kunne lige så godt vælge at gå hen og købe et par sko, eller et jakkesæt hos Kenny Cole, og så på et andet tidspunkt støtte Røde Kors, eller hvad man nu har lyst til at støtte. Men hvis jeg gør det på den måde, så giver det jo ikke mit forbrug mening. Så tanken om, at jeg kan kære mig om verden, og jeg kan gøre en forskel gennem mit forbrug, er produkt af finanskrisen. Så spørgsmålet er, hvordan I vil hjælpe jeres kunder til at finde lidt mere mening, når de køber jeres produkter. Og så er der jo det der med finanskrisen. At når vi taler om krisen, så er vi også nødt til at tale om, at forbrugerne holder lidt på penge. Der er noget med, at vi vil gerne have tingene lidt billigere, eller vi vil gerne have mere for pengene. Og det er vigtigt, at butikkerne erkender, at kunderne faktisk ser sig om efter besparelser, og at butikkerne kan finde ud af at signalere, at de forstår behovet. Det ser vi nogle eksempler på her. Verdens største byggemarkedskæde, Home Depot, kommunikerer ret tydeligt til venstre deres slogan, som det var for et års tid siden. You can do it, we can help. Og til højre deres nye slogan, More saving. Så er det vist slået fast. Kender vi også lokalt for Kvickly, så behøver du kun at handle et sted udskiftet med Kvickly er billigere, end du tror. Vi kan tænke lidt over, hvad det er, vi tror om Kvickly. Det er så noget andet. Hensigten er sådan set klar nok. Vi har forstået, at du, kære kunde, går efter mere værdi for pengene. Det bliver vi nødt til at respektere, fordi ellers er vi ikke på bølgelængde med kunderne. Og vi imødekommer faktisk også forbrugerne på produktsiden. Børn, de er dyre i drift, det ved vi. Ikke mindst er vi nok mange forældre, der slår sådan lidt i tøjet over de der dyre sko, som de vokser ud af i løbet af et par måneder. Men det kan jo ikke være meningen, at bare fordi der er sådan en krise, nu er der sket et eller andet med den præsentation her, som jeg ikke lige er klar over, hvad det er. Sådan der. Tak for det. Bare fordi det er krise, skal vi vel ikke til at give vores børn dårligt fodtøj på. Det har Institute Shoes fundet en løsning på. De har udviklet det, vi kunne kalde kriseskoen. Kvalitetsskoen, der vokser med barnet. Skoen udvides en halv størrelse af gangen ved at trykke på en knap. Og ja, så er sådan en sko, der vokser 3 størrelser. Men en ting er at gøre det billigere for forbrugeren, eller give hende nye typer krisevenlige produkter, eller hjælpe hende med at spare penge. En anden trend, der trives rigtig godt under krisen, det er det, vi kunne kalde forbrugerfrøns. Det er det fænomen, vi godt kender fra f.eks. flyselskaberne. Vi giver særlige fordele til visse kunder. Køb hos os, så får du noget ekstra oveni. Køb meget hos os, så får du noget ekstra oveni. Så forbrugerfrøns, det er en god måde at give folk mere for pengene i en tid, hvor de faktisk efterspørger det.